Jeg fandt ud af for de her 3-4 år siden, at det var sgu sværere at få et kundemøde. Og jeg skulle holde mange møder for ligesom at lukke en ordre. Og typisk i min branche har det været sådan, at hvis der er nogen, der skulle bruge nogen til at lave en kommunikationsstrategi, så hæver de 2-3-4 bureauer ud og holdt et møde med dem. Det gider de ikke mere. For de starter digitalt. Og som jeg har sagt før, så forventer de at få det samme digitalt, som hvis jeg stod ude i et møde. Så i og med, at jeg ikke kunne få de her, og jeg ved, at de sidder derhjemme og laver deres egen research, og så booker de én person eller én virksomhed. Så det betød jo, at jeg skulle tænke alt det, som jeg synes, at jeg kan finde ud af, når jeg står her, eller er ude hos et kundemøde, det skulle jeg digitalisere. Så jeg skal gøre det, som jeg altid har gjort, med at bruge teknologien til at imødekomme den adfærd, som mine potentielle kunder har. De starter digitalt. Og der begyndte jeg det, som I forhåbentlig skal i gang med nu, og sige, okay, jeg skal være stærkere på LinkedIn. Så jeg begyndte der at sige, okay, hvad for noget indhold skal jeg lave? Samme sted, som I lidt er nu, sådan for scratch af, og det har været hårdt arbejde til at starte med, men det har også bare virkelig givet et fantastisk payoff. Det jeg gør, det er, at jeg laver mange artikler, og jeg laver de artikler ud fra de spørgsmål, jeg hører, når jeg er ude. Jeg bruger også de her søgeordsanalyser til at sige, hvad for nogle artikler skal jeg lave. Dem ligger ind på mit website, og på mange af dem, der laver jeg også video. Men jeg bruger meget video, fordi at video er jo den bedste måde, i hvert fald for mig, at vise. Det er jo mig. Altså, det er en del af mig. Det er den person, jeg er, så det skal jeg selvfølgelig også lave video med. Så det både er det faglige, men også det, jeg sådan kan, når jeg står her. Derudover, så har jeg jo nogle masser artikler. Så kan jeg jo godt sige til Berlingske, hey, kunne I ikke tænke jer en artikel omkring den digitale købsrejse? Jo, det vil vi da godt. Så laver Berlingske en artikel igen. Så jeg laver noget indhold, jeg bruger på LinkedIn og nyhedsbrev og website, men jeg kan også smide ud til nogle medier. Så jeg laver alt det indhold for at dukke op på Google og YouTube, det vil jeg snakke omkring. Men nu er målet jo så, at jeg vil godt dukke op her. Nu har jeg en base af noget indhold. Så jeg har noget, jeg kan gå ind og tage af. Så alle de artikler, jeg har liggende på mit website, dem har jeg selvfølgelig også liggende. Dem smider jeg selvfølgelig også op på LinkedIn. De har jo det her, hvor man kan lave en artikel. Så der kopierer jeg bare helt lortet. Faktisk så starter jeg tit med at lave det på LinkedIn, og så kopierer jeg det over på mit website. Nu kan jeg så gøre det. Nu kommer der en artikel her, så mange butikker har kæderne lukket ned, hvor der er en artikel omkring detailhandel, og butikkerne de lukker. Nå, så går jeg ind og laver et indlæg, ikke en artikel, men jeg laver et indlæg, hvor jeg bare skriver en opdatering, hvor jeg lige går ind og så tager et citat fra den artikel, og så slutter af med, hvis du vil vide mere omkring den digitale købsrejse, så klik her. Så linker jeg over til en af de artikler, jeg har. Så I kan også se, så hvis jeg har 50 artikler, og jeg ser en eller anden artikel fra noget andet, og jeg kan koble det sammen med mit, så får min artikel jo lige pludselig en lang levetid. Giver det mening? Ja. Så, men jeg kan også, ja, så en artikel kan man få 5, 6, 7, 10, 15, 20 vinkler fra. Men det er ikke den samme artikel, du bliver med at poste, så vil folk nok blive lidt irriteret, så jeg bruger nogle andre indgangsvinkler til det. Så jeg lægger mig bare i røven af andres artikler, og så selvfølgelig har jeg altid en holdning til den artikel, som jeg snakker om. Det er vigtigt, at jeg siger, hvad er mit take på den her artikel? Og er du interesseret i at blive klogere, jamen, så har jeg tilfældigvis lige skrevet en artikel om det. Og så kommer jeg op på en website, og så er de i gang med en proces.